Goddag, velkommen til den her lille video fra Danmarks Enagramskole. Jeg hedder Anders Past. Jeg hedder Helena. Og vi vil gerne lige fortælle lidt om vores 4-årige psykoterapeutuddannelse, som vi har en opstart på her i november måned. Vi har fået stillet en række spørgsmål om, hvad det er for en uddannelse, og hvad den går ud på. Og det vil vi lige prøve at komme ind på her igennem den her video her. Så man kan sige, uddannelsen i sig selv er jo en enagram psykoterapeut uddannelse med speciale i enagrammet. Og det er jo fordi, det er en enagram skole vi er på. Ja. Og enagrammet er et dybdegående psykologisk redskab, kan man sige, hvor man kommer ind og kigger på, hvad der er for nogle mønstre, og hvad der er for nogle typer, vi agerer med i vores hverdag. Ja, så kommer vi også ind omkring noget NLP-arbejde, og man får egentlig en master i NLP også igennem uddannelsen. Ja. Og derudover så på vores, hvad skal man sige, på den overbygningsdelen af uddannelsen, af de sidste 2 år uddannelsen, der går vi også dybere i forbindelse med nogle andre psykologiske værktøjer, som narrativ terapi og gestaltterapi. Og så bliver det samlet, også, det bliver ligesom samlet det hele af integralpsykoterapien. Ja. Der binder en god sløjfe på det. Ja, nemlig. Ja. Altså. Og hvis man skal sådan tage enagrammet, hvad det kan, jamen, enagrammet, det er jo et psykologisk redskab, kan man sige. Det er det, og noget af det, jeg synes, som enagram, delen af psykoterapeutuddannelsen, som vi bidrager med, kan som noget særligt, det er, at når man arbejder med enagrammet, så kigger man på at finde tilbage til den, man virkelig er, til essensen af sig selv. Hvor tit så stiler vi efter at forandre os selv, eller klienterne kommer med et ønske om forandring. Og så bliver det meget adfærdsfokuseret, hvor det bliver viljestyret, at hvis du lige gør sådan og sådan, hvis jeg arbejder med at lave mig selv om på den og den måde, så får jeg den her ønskede adfærdsændring. Med enagrammet, der handler det egentlig om at give slip på de ego-strategier, der forvrænger os til at ville være en anden end den vi er, og så bare finde tilbage til at få en accept og en erkendelse af, hvem jeg virkelig er. Så vores essens, den ligesom får lov til at flyde frit? Ja. Det synes jeg er noget af det, enagrammet særligt tilfører, det psykoterapeutiske. Ja. Så der er jo nogen, der spørger, hvordan er det så lige, I fletter enagrammet og psykoterapi sammen? Ja, og der bruger man jo altså enagrammet til ligesom at komme i dybden med sig selv og finde ud af den essens. Hvad er det, min essens den er, at få styr på mit ego, hvordan er det, spænder ben for mig. Ja. Og derigennem kan man så bruge de psykoterapeutiske værktøjer til at komme i dybden med ens egen udvikling, og netop finde den varige ændring, altså opnå den varige ændring. Tilbage til dig selv. Ja. Og man kan sige også, at det er også den psykoterapeutiske del og NLP-delen, der får vi også nogle redskaber til, hvordan vi kan hjælpe klienterne med den rejse. Mm. Ja. Så har vi jo også noget egenterapi og supervision. Ja, det er rigtigt. Og vores egenterapi, den ligger meget i, at for ligesom at kunne komme på rejsen selv, jamen, så skal vi også ind og se på, hvad det er for nogle mønstre, vi selv har med i vores hverdag og vores bagage. Ja. Hvad er det, vi gør, som vi kan gøre til at komme tilbage til en varig forandring? Det vil sige, at vi skal ind og kigge på nogle af vores mønstre. Ja, og det ligger jo i alle psykoterapeutuddannelser, man skal have den her supervision og egenterapi. Og du, at fordi vi ikke kan hjælpe folk længere end den vej, vi selv har gået. Mm. Og det handler ikke om, at vi skal have været nede med stress, for vi kan ikke nogen, der har noget med stress at gøre, men mere en bevidsthed af vores eget niveau af selvindsigt. Altså, hvor dybt kender vi os selv, og de mønstre, vi har med at gøre, og den vej igennem kan vi så hjælpe andre til også at komme videre med deres. Og supervisionen, kan man sige, det er vigtigt i forhold til at give jer, hvis det er dig, der tilmelder dig uddannelsen, og giver dig en støtte til, hvordan du skridt for skridt lærer både at have den første samtale med en klient, eller i første omgang en på holdet måske, men få nogle redskaber og noget støtte i at have den første samtale, og få nogle redskaber til og noget supervision på, hvordan forløber min coaching, og i de sidste par år også få supervision på På nogle af dine på psykoterapi-samtalerne, ikke også? Ja. Og det har jo så den gode sideeffekt, at det også giver
giver noget udvikling til din egen proces. Ja. Og tidsforbruget på sådan en uddannelse her, det er også noget, folk spørger meget om. Hvor meget tid skal jeg egentlig bruge på det? Ja. Det altså, uddannelsen tager 4 år, og vi mødes en gang om måneden, en fredag og en lørdag fra 9 til 16, hvor vi selvfølgelig underviser i stoffet, og hvor der også er nogle øvelser, som er en del undervisning. Ikke? Og derudover så anbefaler vi, at vi i hvert fald som minimum mødes i nogle grupper, studiegrupper en gang om måneden også. Ja. Så man på den måde holder stoffet i gang og får snakket om, hvad det egentlig er for noget. Og der er jo også en litteraturliste. Der er en litteraturliste, ja. Men det, der er væsentligt, og som vi vægter i den her uddannelse, det er egentlig at erkende stoffet mere end at bare kende det som en hovedlæring. Mm. Så i ordet erkendelse, der ligger der jo, ligesom i den bibelske del, der siger man, når man bliver gift med hinanden, så kender man hinanden, og det er den der at blive et kød. Mm. Og det er egentlig også det, vi lægger i, at man skal ligesom smelte sammen og blive et med uddannelsesstoffet. Så det ikke bare bliver hovedlæring, men det bliver læring til både hovedet, hjertet og kroppen. Så du ligesom bliver forenet med stoffet, og det bliver en del af dig, og du så faktisk lære at leve enagrammet i hverdagen, ja. Og ikke så meget nødvendigvis, selvfølgelig skal vi også kunne vide, hvad det handler om. Det er klart. Men visdommen ligger i at kunne leve enagrammet. Ja. Så er vi jo ikke alene bare om os to. Nej. Og føre folk igennem den her rejse. Vi har med som undervisere har vi også Helen, som som også er medejer af Enagramskolen. Og derudover så har vi Anders Allentoft og Anders Sol, som underviser i noget af stoffet på uddannelsen. Og så har vi tilknyttet nogle eksterne til egenterapien også. Så man møder en række personer på den her uddannelse her, som alle sammen kan bidrage til en meget, meget spændende udvikling. Ja, og vi starter op den 12. november. Den 12. november, ja. Og vi har stadig nogle få pladser tilbage. Og hvis du ønsker dig at tilmelde dig, så kan du gå ind på Danmarks Enagramskole, hvor du kan finde vores telefonnummer, vores mailadresse, eller du kan gå ind og tilmelde dig under vores tilmeldingspunkt. Men du kan også følge os på Facebook og på LinkedIn og se, hvad vi udbyder. Ja. Og du, hvis du bare er nysgerrig også og tænker, det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt mere om, så kan du bare tage kontakt, så kan vi også få en uddybende samtale. Ja, helt uforpligtende uddybende samtale, det kan vi. Så vi glæder os til at høre fra dig. Ja.